Rikke, du kommer lige fra de første prøver her i boksen. Yes. Hvordan er det gået? Er du tilfreds? Det er gået rigtig godt. Og jeg tror aldrig helt, at man bliver sådan 100% tilfreds med sine prøver. Fordi der er altid et eller andet, man lige kan rette på. Og det har vi også gjort. Jeg fik et kæmpe stort chok i går, fordi jeg havde ikke set mit sceneshow før. Så vi stod i den sidste prøve, lige pludselig så kom der bare røg op i alle farver. Og i det der røg er der sådan noget pulver. Og så kom jeg til at tage en dyb indånding, og det skulle jeg ikke have gjort. Så jeg måtte lige stoppe det hele og hoste. Men jeg er glad for, hvordan det er gået i hvert fald. Og jeg glæder mig så meget til at vise, hvad vi alle sammen kan i morgen. Det bliver så vildt. Og i morgen aften, så er du forberedt på pulver og røg. Ja, jeg er forberedt på det hele i morgen. Hvad kan vi ellers, ud over pulver og røg, hvad kan vi så forvente os af dit show? Kan du afsløre lidt om det? Ja, farver. Og altså, mine fire skønne dansere, de leverer. Så altså, de gør det skide godt. Og de er bare med til at skabe den her gode energi omkring sangen, og det er jeg så glad for. Så man god energi, og man kan danse lidt, og man kan rocke lidt med. Ja. Du afslørede sidste gang, vi snakkede sammen, at du har et helt specielt forhold til brødrene Olsen. Kan du fortælle lidt om, hvad de betyder for dig? Jamen, de betyder faktisk rigtig meget, og jeg ved ikke hvorfor. Men da de vandt i år 2000, jeg var kun 2 år gammel jo, stadigvæk, altså det var ikke særlig gammel. Men de har bare fulgt mig, og deres sang har bare fulgt med min familie og med mig. Og hver gang den har været i radioen, så er det ikke bare sådan halvt op, så er det indtil den ikke kan komme længere. Så da jeg så, vi havde prøver i dag på vores fællesnummer, og så siger Johanna til mig, ej, der er brødrene Olsen, og jeg var sådan, wow, og vi så dem, og jeg blev sådan helt rød i kinderne, og jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle sige, og jeg blev bare sådan en lille pige generet igen. Har du fået hils på dem så? Ikke endnu, jeg går sådan lidt rundt om hver hjørne og kigger, og det var ikke dem, ja, så jeg glæder mig til lige at sige hej. Hvordan tror du, du kommer til at reagere, når du står over for hjørnerne eller i morgen? Forhåbentlig i morgen. Jeg ved det ikke. Se, jeg bliver sådan lidt rød i kinderne nu også. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jamen, det tror jeg slet ikke, jeg har forberedt mig på, fordi det er jo de største melodikampre-stjerner i mine øjne. Og at de så endelig er her, det er jo også bare vildt, fordi lige pludselig er jeg jo også en af de stjerner, der får lov til at være med. Så, men altså, de er jo helt normale mennesker, ligesom jeg også er, når jeg ikke er lidt småskør og lidt fangirl. Så jeg glæder mig bare lige til at få lov til at lige sige hej og så lige falde ned igen. Ja. Og hvis vi så skal snakke lidt om dig som en person ved siden af sangen og showet, så har jeg læst mig frem til, at du faktisk er svømmeinstruktør. Hvordan kombinerer man svømning og sang? Jamen, jeg har arbejdet som svømmeinstruktør i 4 år nu, og jeg har min egen hold, og de der børn, som kommer, altså de betyder bare alverden, fordi det er bare dejligt at komme på arbejde om mandagen. Og så sidder der bare 30 unger, som bare er mega klar, og de er så klar til at svømme. Og de er bare så lette at have med at gøre, og jeg elsker børn, og man kan ikke kombinere det med musikken. Fordi det er bare 2 forskellige ting. Men da jeg fortalte dem, jeg var ikke på arbejde hele januar måned, fordi jeg var til prøver. Da jeg så fortalte dem, hvorfor, så støttede de også op omkring det. Og de var jo ellevilde, og de er jo fra 6 til 13 år. Og det var alle, der hæppede. Og jeg fik en high five af alle børnene, og de synes det var så sejt. Så de kigger også med i morgen. Og man kan ikke kombinere det, fordi det er 2 forskellige ting, men det er stadigvæk 2 ting, jeg elsker rigtig, rigtig højt. Ja. Og du går jo også i skole stadigvæk. Hvordan har du egentlig fået det til at gå op med eksamener og prøver? Nu ved jeg ikke, om der har været eksamener, men skolegang og prøver? Jeg er halvet lidt bagud, kan man sige, fordi jeg ikke rigtig har været der og sådan noget. Men min søde klassekammerater har taget notater og har delt det ene og det andet med mig. Så nu må vi se, når jeg skal forhåbentlig til eksamen her til sommer og bliver student, så skal det nok gå. Fordi Melodi Grand Prix, det er jo ikke bare en ting, man lige får. Altså, det er jo ikke en chance, man får hver dag. Så skulle jeg vinde i morgen, så sætter jeg skolen på pause, og det bliver jeg nødt til. Og så kan man tage skolen næste år, eller når jeg er færdig med Eurovision og Melodi Grand Prix.
fordi det kan godt vente. Så jeg takker ikke nej til en kæmpe stor mulighed som det her. Har du planer om at udgive musik efter Dansk Melodi Grand Prix, eller skal du helst være færdig med skolen, inden du tænker på det? Jeg er blevet signet med et pladeselskab i København, som hedder GL Music, og vi har simpelthen lavet en aftale om, at efter Melodi Grand Prix, så kommer der en masse nyt musik. Så der kommer noget at følge op på, og det er noget musik, der afspejler mange forskellige sider af mig. Og det er både på dansk og på engelsk, så der er, hvis man kun kan lide det ene, og hvis man kun kan lide det andet. Så der kommer en masse nyt, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise, at jeg har mere at byde på. Vi glæder os til at høre din musik. Et aller sidste spørgsmål. Hvorfor skal Danmark stemme på lige netop dig i morgen? Jamen, Danmark, de skal stemme på mig, fordi jeg føler, at jeg har en sang, der kan gå hele vejen. Og en sang, der betyder, den har nogle store ord at sige, det der med, at man skal farve sin verden, som man gerne vil have, den skal se ud. Så man også kan drage parallelt til, at man skal behandle andre mennesker, som man gerne selv vil behandles. Fordi alt det, der sker lige nu i vores verden, det er sgu ikke alt sammen positivt. Og vi bliver nødt til lige at tænke på den der. Og jeg ved ikke, om det kun er Danmark, der har det ordsprog. Det tror jeg lidt, det er, fordi jeg synes ikke, der er så mange andre, der gør det. Men at man skal behandle andre mennesker, som man gerne selv behandles. Fordi det er bare så vigtigt, at vi viser respekt til hinanden, og viser, at der er plads til alle og enhver, lige meget om man er høj og rødhåret, eller lav og mørkhåret. Altså, det er jo, vi er her alle sammen, og der skal også være plads til det jo. Jamen, og med det smukke budskab, så vil jeg sige held og lykke i morgen. Tusind tak.